accident. This is I sent you. Now Rufus is like, yeah, the one you should go. Rufus means to throw. Badan kala sala. Yeah, okay, Rufus. Serious. Lad os nu gå og fisse bare af. Hvad er det laste, det er? Ej, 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 what the fuck? Jesus God. Better when you put it. Det er blæsigt, hvorfor det ikke kører sig med mig op. Jeg vil ikke vinde det! Jeg vil ikke vinde det! Jeg vil ikke vinde det!